Halløj alle sammen, og velkommen til min julekalender. I dag er det blevet den 8. december, og vi skal kigge tilbage på, hvem der vandt billedkonkurrencen fra i forgårs. Og det blev Stine, som vandt billedgaterkonkurrencen, og det var altså rigtigt. Det var pebernødder, som var på det her billede. Og vi må ikke glemme, at vi også skal huske at kigge på, hvad der er i julesokken. Og den hænger her bag med mig. Sådan der. Og det er et blad. Jeg håber, det er porno. Ej, det bruger jeg ikke. Wulf Morgenthaler. Der er sådan en plakat til det her blad. Ej. Det er One Direction. Jeg håber ikke, der sidder nogen One Direction fans derude. Fordi jeg har mega meget lyst til chokolade. Så nu skal vi lige have fundet vores love her. Jeg kan huske en gang, da jeg var mindre, hvor jeg fik sådan nogle her chokoladekalender, og så åbnede jeg lågerne sådan, og tog chokoladen, der lå indeni, og så lukkede jeg lågen igen. Og vi skal direkte videre til dagens billede gætte konkurrence. Det, I skal gætte, det er det her billede, og hvis I allerede har svaret nu, så gå ned og skriv det ned i kommentarfeltet nedenunder. Men hvis du gætter rigtigt i dagens gætte konkurrence, så har du muligheden for at vinde et armbånd fra goldheart.dk. Så finder jeg en tilfældig og heldig vinder. Tusind tak fordi I så med i dagens julekalender. Hvis I kunne lide den, så giv den en like og del med jeres venner. Og så ses vi allerede igen i morgen.